Carl Gustav Jung, en af de mest indflydelsesrige psykologerne på 1900-tallet, mente, at de første 10 årene af livet vort ikke er hovedfortællingen, men en essentiel forberedelse til det, som ligger foran os. Han betragtede denne tidlige fasen som en tid for læring, vækst og formation af identitet, som danner grundlaget for fremtidige udfordringer og opdagelser. Ifølge Jung begynder vi først senere at forstå vort sande formål og udforske livets dybeste spørgsmål. Han sagde: livet begynder egentlig ved 40, indtil da er det bare at undersøge. Det er en dristig tanke, som udfordrer alt, vi har lært om aldring. Fra ung alder bliver vi lært at frygte midtlivet og se det som en tid for tilbagegang eller kaos. Populærkulturen er fuld af klichéer om midtlivskriser, fyldt med eksistentiel angst og desperate impulser. Men Jung tilbyder noget revolutionerende. Hvad om denne fasen er en opvågning, ikke en slut, men en ny begyndelse? De første 40 årene er bare en tid for at udforske, lære og forme, hvem vi er. Dette er også en tid for intens indre søgen. Hvem er jeg? Hvad skal jeg gøre med livet mit? Hvad vil egentlig gøre mig lykkelig? Disse spørgsmålene leder os i ungdommen, men svarene føles ofte uklare og ufuldstændige. Vi bygger karriere, forhold og familier, mens vi søger ydre succes og anerkendelse. Gennem prøving og fejling formes vi. Som Jung sagde i Arketyper og det kollektive ubeviste, er alt dette en forberedelse til noget dybere og mere transformerende. Når vi nærmer os 40-årsalderen, begynder det at ske noget mærkeligt og transformativt. Prioriteringerne, som engang virkede så presserende, og klatre på karrierestigen, møde andres forventninger, få anerkendelse, begynder at miste glansen. Og pludselig indser vi, at mye af det, vi gjorde, blev formet af eksterne definitioner af succes og lykke. Denne opdagelsen kan være foruroligende, men den er også dybt befriende. Det er begyndelsen på noget større. Carl Jung beskrev denne transformationen som individuationsprocessen. Vejen til at blive hel, til at leve i samsvar med den, vi virkelig er. Men denne opvågningen sker ikke pludselig. Det er noget gradvis, næsten umærkeligt i begyndelsen. Han begynder med stille spørgsmål, som ser ud til at komme ud af ingenting. Er det alt? Lever jeg det livet, jeg virkelig ønsker? Disse spørgsmålene kan dukke op på de mest uventede tidspunktene. En milepælbursdag, en karriereudfordring, eller til og med i løbet af en rolig nat alene og tænker på, hvor livet dit går. Men når de først opstår, er de umulige at ignorere. De vedvarer og kræver dybtgående svar, svar som bare kan komme fra os selv. Det vi ofte kalder en midtlivskrise, er faktisk en invitation til transformation. Jung inviterer os til at se på denne fasen fra et andet perspektiv. Hvad om det ikke er en krise, men en mulighed? En ny begyndelse, fuld af muligheder. Kanskje er dette akkurat tiden for at revurdere alt. Forlade forventningene, som ikke længere tjener os, og endelig opdage, hvem vi egentlig er. I Memories, Dreams, Reflections siger Jung noget mægtigt om dette øjeblikket. Middelalderen er ikke begyndelsen. Slutten er begyndelsen på noget mye mere virkelig meningsfyldt og autentisk. For at fuldt ud forstå Carl Jungs perspektiv, må vi se på, hvordan vi betragter den første halvdelen af livet. I denne fasen fokuserer vi på at bygge det, han kaldte persona, den ydre identiteten, vi viser til verden. Denne persona bliver formet af vor opvækst, kultur og samfundets forventninger. Den repræsenterer versionen af os selv, som søger accept, godkending og succes i andres øjne. Selvom dette er en vigtig fase, som lærer os at navigere i verden, knytte bånd og bygge grundlaget for voksenlivet, reflekterer ikke persona, hvem vi egentlig er. Det er i realiteten en maske, en rolle vi spiller for at møde ydre krav, og selvom den er nyttig, udgør den bare en lille del af vores sande essens. Problemet opstår, når vi bliver alt for knyttet til denne masken og forveksler den med vort ægte jeg. Dette kan få os til at tro, at vi kun er det, vi viser til verden, mens vi ignorerer de dybere og mere autentiske lagene af personligheden, hvor Jung advarer os om, at for at blive hele mennesker, må vi gå ud over persona og genoprette forbindelsen med vort indre jeg. Når vi når middelalderen, begynder sprækker i persona at vise sag. Rollene vi har spillet, den vellykkede professionelle, den tilstedeværende forældren, den dedikerede partneren, begynder at føles begrænsende. Det er da vi indser, at vi er mere end billedet, vi har projiceret gennem livet. Og her starter det ægte, arbejdet med selvindsigt.
Jung kaldte denne processen med å gå ut over persona for individuation. Det handler om å integrere alle deler af os selv, ikke bare de socialt accepterede siderne, men også de mørke og skjulte aspektene, vi ofte ignorerer eller undertrykker. Disse aspektene, som Jung kaldte skyggen, indeholder alt, vi har afvist i os selv. Frygt, usikkerhed, uopfyldte ønsker og til og med negligerede potentialer. At møde skyggen kan være ubehagelig, til og med smertefuldt, men det er et nødvendigt steg for vækst. Bare når vi anerkender og accepterer disse delene af os selv, kan vi føle os hele og autentiske. I middelalderen får individuationsprocessen en endda dybere betydning. Spørgsmålene, som dukker op, slutter å handle om ydre præstationer og retter se mod det, som virkelig betyder noget. Hvad er meningsfuldt for mig? Hvad vil jeg lægge bag mig? Hvilket liv vil jeg skabe fra nå af? Disse spørgsmålene er dybt personlige, og svarene kan ikke findes i andres forventninger eller værdier. De kræver introspektion og en vilje til at lytte til vores indre stemme, slik at vores sande essens kan træde frem. Bare når vi genkender og accepterer alle deler af, hvem vi er, inkluderet de, vi foretrækker og ignorerer, kan vi virkelig blive hele. I middelalderen får individuationsprocessen ny mening. Spørgsmålene, som dukker op, slutter å fokusere på eksterne præstationer og begynder at adressere intern opfyldelse. Hvad betyder egentlig for mig? Hvad vil jeg efterlade som arv? Hvad slags liv vil jeg skabe fra nå af? Disse spørgsmålene er dybt personlige og kræver introspektion, da svarene ikke ligger i andres forventninger, men i vores egen essens. Denne processen med at se innovere er ofte ledsaget af en ændring i vores prioriteringer. I løbet af ungdommen er vi drevet af ambitioner, konkurrence og behovet for at bevise os selv for verden. I middelalderen begynder søget vort at ændre sig. Vi begynder at ønske mere meningsfulde forbindelser og finde nye formål. Livet slutter at bare handle om at gøre og bliver om at være. Det handler ikke længere om at bevise vor værdi, men om at leve i tråd med den vi egentlig er. Denne overgang støttes af biologiske ændringer. Videnskabelige studier viser, at når vi bliver ældre, gennemgår hjernen vores transformationer, som gør følelsescentrene vores mere balancerede. Vi bliver mindre reaktive, mere reflekterede og bedre forberedt på at regulere følelserne vores. Denne modenheden hjælper os at møde udfordringer med mere ro og klarhed, slik at vores beslutninger kan styres af interne værdier og ikke af frygt eller ydre pres. Dette betyder ikke, at middelalderen er en periode uden vanskeligheder, men det er netop i disse øjeblikke med tilbagestilling, at vi opdager vores sande styrke og skaber et mere autentisk og intentionelt liv. Tværtimod kan det være en turbulent fase, præget af at stille spørgsmål ved, hvem vi er, og forlade gamle identiteter, relationer eller mål, som ikke længere tjener os. Midt i livet begynder vi at søge dybere forbindelser og større mening med livet. Denne fasen slutter at handle om at gøre og bliver om at være. Vi prøver ikke længere at bevise, at vi er vært for verden, men heller tilpasse livene vore til vort sande jeg. Videnskabelig forskning viser, at denne transformationen er knyttet til ændringer i hjernen. Et af hvert, som vi bliver ældre, bliver følelsescentrene vore mere balancerede. Noget, som gør os mindre reaktive, mere reflekterede og bedre i stand til at håndtere udfordringer roligt og klogt. Denne overgangsprocessen opleves ofte som et tab, noget som forklarer, hvorfor mange oplever denne fasen som en krise. Men som Brené Brown påpeger, er det vi kalder en midtlivskrise faktisk en demontering. Det er en tid, da vi bliver udfordret til at give slip på den, vi tror vi burde være, og omfavne den, vi egentlig er. Denne demonteringen kan være kaotisk. Det kan give vanskelige samtaler, radikale ændringer og perioder med usikkerhed. Men samtidig giver det rum for utrolig vækst. Det er i denne processen, vi finder muligheden til at bygge et mere autentisk liv på linje med vores dybeste værdier og vores sande essens. Viktor Frankl, psykiater og holocaust-overlevende, skrev, det er hovedkraften i menneskelivet er ønske om at finde mening. I middelalderen forstærkes dette behovet for autenticitet. Vi ønsker ikke længere at leve efter manuset, som nogen skrev for os. Vi begynder at ønske et liv med sand hensigt, selvom det betyder at tænke nyt på alt, vi har planlagt så langt. For at gøre dette, må vi møde frygten, som har holdt os stillestående. Frygten for at blive dømt, frygten for at mislykkes og frygten for det ukendte. Denne frygten kan virke uoverkommelig, men denne fasen af livet giver en unik mulighed til at konfrontere dem direkte. Det er på tide at tage kontrol over historien vor. Forlade gamle narrativer
som ikke længere giver mening, og frigøre os fra ydre forventninger. Midlife inviterer os til at bakke os alt, som ikke tilfører værdi, og fokusere på det, som virkelig betyder noget. Det er en periode med transformation, hvor fokuset bliver det, som resonerer med vores essens og giver sand mening til rejsen hvor. Abraham, humanistisk pioner, beskriver denne processen, hvordan selvrealisering, det er drivkraften til at realisere vort fulde potentiale og blive den bedste version af os selv. I middelalderen bliver vi udfordret til at gå af autopiloten og revurdere livene hvor. Det handler ikke længere om at møde andres forventninger, men om at leve i harmoni med den vi egentlig er. Det er en proces, som kræver mod til at møde frygt, forlade det, som ikke længere tjener os, og omfavne det ukendte. Denne fasen, ofte set på som en krise, er faktisk en mulighed for vækst og transformation. Det handler ikke om, hvad vi opnår, men om, hvem vi bliver. Mening. Jeg synes, det er fascinerende, hvordan denne ideen om en midtlivskrise kan ses anderledes. Kanskje handler det mindre om at miste noget, og mere om at få perspektiv. Det er det øjeblikket, vi stopper op, puster og tænker, hvad betyder egentlig noget for mig? Ja, det er udfordrende. Det er skummelt at forlade komfortzonen. Men jeg ser på dette som en chance til at frigøre os fra båndene, vi har samlet op gennem årene. Det er en slik rejse, som selvom den ikke er let, er værd hvert steg. Trods alt, at leve autentisk er den største gave, vi kan give os selv, er det ikke.